Den her lille fyr, han er 3 uger gammel, og selvom han er helt spritny i verden, så synes jeg alligevel, det er en rigtig god idé at få ham fysiologisk tjekket. Ja, det gør jeg. Og det gør jeg, fordi at han har ligget i 63 dage sammen med sine kulsøskende inde i sin mors mave. Og jo mere de vokser, jo mere mast bliver der derinde, og det ligger i alle mulige og umulige stillinger. Turen ud gennem fødselskanalen kræver også lidt asen og masen. Ja, det gør den. Ja. Og derfor så synes jeg, det er en god idé at få tjekket dem for at give dem den bedst mulige start. Det er langt fra alle hvalpe, der jeg finder noget på, men jeg ser dem helst i 3. og 6. uge, for så kan jeg følge op på status hos dem. Så hvis jeg finder noget i 3. uge, så lige være sikker på, at der stadigvæk ikke er noget, eller det er løsnet.